Godmorgen alle sammen. Fra mig og Baloo. Vi har lige redt Baloos ansigt igennem og vasket det lidt, så han ser lidt sød ud. Jeg føler lidt, at han ligner en gammel mand lige nu. Nå, jamen som I lige har set, så har jeg lige lavet mig noget morgenmad. En skål havregrød med lidt forskellige topping, og så lavede jeg mig også lige en kaffe latte. Men ja, velkommen til den her video. Vlog tid igen. Woo! Jeg har lavet sådan nogle her flætninger i dag, og jeg er faktisk en smule stolt over dem, fordi jeg har aldrig lavet sådan, hvad hedder det, fransk flætning. Jeg har aldrig helt forstået det, fordi mine veninder lavede det altid på mig. Især da vi gik til gymnastik og sådan noget, så fik jeg virkelig lavet det her ofte. Og så har jeg bare lavet dem selv, og Mika synes, de var lidt grimme. Men det er de måske også, fordi der er nogle hår, der stikker ud og sådan noget. Men altså, jeg kommer nok til at gå med dem her i dag, fordi mit hår var virkelig, virkelig dårligt. Jeg havde virkelig en dårlig hårdag i morges, så jeg var sådan, okay, vi fletter mit hår. Let's do it. Så sidder jeg lige i vores skønne bil. Solen, som I nok kan fornemme, er rigtig meget på, og det er virkelig dejligt. Nu skal jeg egentlig bare lige ud og hente nogle pakker, så jeg skal et smut til Silvan. Og jeg overvejer også lidt at gå ind og se, om vi kan få sådan noget hegn, sådan lidt altanafskærmning til Baloo, så vi ligesom kan være sådan ved vores terrasse, uden at Baloo han ligesom skal løbe rundt og under hækken og sådan noget. Det bliver bare virkelig dejligt. Vi kiggede også efter det her forleden, men vi kunne ikke få noget i Harald Nyborg, så nu prøver jeg lige at se, om Silvan har det. So let's go! Mika vil aldrig høre de gamle Justin Bieber sang med mig, så det har jeg tænkt mig at høre nu. Så god en sang. I never thought that it'd be easy. Så fik jeg hentet pakker. Alle de her pakker, det er faktisk noget tøj til Mikas søskende. Jeg skal nemlig lave sådan en lille overraskelsesvideo til dem snart. Så vi tager ned til dem og overrasker dem med alle mulige tøj. Nu vil jeg egentlig bare køre hjem ad. Jeg overvejer lidt at self-tane. Det er mega lang tid, jeg har gjort det, men når jeg gør det, så er det virkelig, virkelig rart. Så det kan være, at I skal få lov til at se mig self-tane, når jeg kommer hjem. Hej, Baloo. Hej du. Øj, har du bare sovet, eller? Så er jeg lige hoppet i noget sort tøj. Fordi nu er det tid til, at jeg skal self-tane. Jeg bruger sådan en her fra noget, der hedder Australian Glow. I en medium farve. Og så har jeg bare sådan en gammel tvær ud måtte ting. Hvad hedder sådan en her? En handske. Så det er en self-taner handske. Og jeg tror lige, at jeg sådan fjerner de her, bare så de ikke er i vejen. Og nu vil jeg bare lige hurtigt vise jer, hvordan jeg gør. Ikke at det er sådan mega specielt, men jeg tænkte bare, at nu er jeg alligevel havde tænkt mig at gøre det i dag, så vil jeg lige vise jer, hvordan jeg gør. Og ærligt, jeg er faktisk virkelig ikke særlig god til det. Jeg føler altid, jeg får sådan plamager. Og så selvfølgelig skal det skylles af, så jeg bliver ikke sådan her brun, men jeg føler faktisk, den her er rimelig god til sådan min hovedtone i hvert fald, og sådan okay, og sit konsistens og så videre. Nogle gange synes jeg bare, det er virkelig svært sådan at fordele det, uden at det bare sådan lægger sig i sådan nogle pletter. Man måske kan fornemme her, at der ikke er så meget underarmen. Hej hej. Hej hej. Mika han er faktisk virkelig travlt. Okay, det har han ikke rigtig let travlt, fordi at vi har ikke så meget tid den her uge, så Mika han redigerer bare en masse i dag, og så ser I lidt til ham også. Vi skal også lave noget aftensmad sammen i aften også. Yeah. Okay, jeg tror ikke, jeg viser så meget mere sådan, hvordan jeg gør. I kan bare se lidt hurtig motion af mig, der self-tanner. Måske fornemme en lille forskel her, at det her ben ligesom er blevet lidt mere brunere end det her, og nu gør jeg det bare på resten af min krop, og så vender jeg tilbage bagefter. Så fik jeg self-tanet, og så skal det her bare lige sidde på i sådan mellem 1 og 4 timer. Så skyller jeg det af, og så kommer det heller ikke til at være helt så brunt. Men det er en dejlig kulør, jeg har fået nu, var. Normalt, hvis jeg ikke havde makeup på, så ville jeg faktisk også lige tage lidt i ansigtet, men nu har jeg ligesom makeup på. Og jeg gad ikke lige tage den af for at self-tane, så mit ansigt bliver lidt lysere end min krop, men det går nok. Så står jeg i vores soveværelse lige ved vores walk-in closet, og Mika og jeg, vi købte sådan sindssygt mange bøjler forleden. Så ja, vi har 25 bøjler her til mig, så jeg tænker at hænge nogle kjoler op, lidt forskelligt. Trøjer, som jeg ikke har haft plads til heroppe, som bare ligger inde i mit tøjskab og virkelig fylder. Jeg tror lige, at håndholdt vil vise jer sådan, hvordan mit skab sidder lige nu. Det her, det er Mikas, og resten, det er så mit. Forfærdeligt. Altså, prøv at overveje, hvor rodet og hvor proppet det her er. Jeg skal også bare mega snart have ryddet op i alt det her. Hvad så, Baloo? Hvad så, din lange roulade? Er du gået død? Det er faktisk voldt irriterende, fordi vi har ikke mere plads i vores kælder. Sådan en opbevaringskælderrum. Så vores sådan vinterdæk, vi fik med til vores bil, de står bare lige her. Så vi skal også lige på et tidspunkt have gjort plads i vores kælderrum, så vi kan have sådan hjul dernede. Men lige nu står de super godt i vores soveværelse. Woo! Først og fremmest så samler jeg lige en masse tøj i den her bunke, og det er så det tøj, jeg tænker, der skal hænges op. Så
fik jeg altså brugt nogen af bøjlerne, men jeg beholder lige lidt, fordi jeg ved, at jeg har noget i kælderen, som jeg også lige skal have op. Lidt sommertøj og sådan noget. Jeg har også prøvet at sådan sortere det i farve, men det er lidt svært, når at det har alle mulige mærkelige farver. Jeg har bare sorteret det lidt sådan, hvad jeg lige tænkte. Men ja, det er super godt. Mika og jeg, vi har set en trend, som går rundt på TikTok, om at man skal prøve at give sin hund carbonated water. Hvad hedder det? Dansk vand. Dansk vand, i stedet for almindelig vand, så jeg har Balus hundeskål her. Prøv at se, hvor excited han bliver. Han ved, der er noget ved fære. Han ved det. Så jeg kommer egentlig bare til at hælde op i begge af de her rum, og så ser vi, om han overhovedet gider at smage på det. Og vi har altså læst op på, at det er okay i små mængder for hunden at få sådan noget her dansk vand, men bare ikke i alt for store mængder, fordi så kan de få... Bare vi giver ham det hver dag. Bare ikke hver dag, fordi så får de luft i maven, og det er ikke så godt. Der er masser. Vi har taget den her i SodaStream, så der er masser af det her i. Aha, sit. Hvad laver du med det, ikke? Jeg er helt forvirret over, at der ikke er noget mad i det der. Ej, kan du godt lide det? Hvorfor kan han lide det? Alle hunde går væk fra det. Okay, han er lidt forvirret i starten, men han kan godt lide det, så. Jeg mener det. Alle dem, jeg har set, så kan hundene ikke lide det. Så sådan, er de sådan, og så går de væk. Og nu han kan bare godt lide det. Han gik væk, men så gik han tilbage. Prøv at se ham. Wow. Hej alle sammen. Vi skal til at sidde og lave nogle videohilsner nu. Og vi er simpelthen kommet med på platformen Habbio. Så vi laver sådan lidt fødselsdagshilsner og lidt konfirmationshilsner, hvad end folk ønsker. Så hvis I har lyst til også at tjekke det ud, så er det på Habbio. Ja, men nu skal vi bare i gang med at lave. Der er to, der har bestilt inden for de sidste to dage. Så, Og det er sjovt med videohilsner. Vi prøver altid at gøre dem så personlige og gode som muligt. Men nogle gange skal man tage videohilsner flere gange. Så sidder man og tager sådan 5 forsøg, fordi man virkelig kløder i det. Ja, så nu vil vi bare lave lidt videohilsner. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke fra os alle tre. Mika, Jasmin og Balu. Så fik Mika og jeg lavet de videohilsner, vi skulle. Mika, han er lige kommet med et glas iskaffe her. Ej, det er godt. Det er bare sådan en billig en fra Netto. Nu vil jeg lige sætte mig til at redigere lidt på min computer. Eller se den video igennem, som Thomas har redigeret til mig. Nu bliver det lige lidt lyst, 2 sekunder. Jeg har jo nemlig en editor på. Jeg har sagt det før. Jeg har en, som klipper mine YouTube-videoer. Men så har jeg ligesom fået sendt projektet. I kan lige se det her. Sådan her, og så skal jeg bare selv lige sidde og se den igennem. Og hvis der er nogle rettelser, så retter jeg det også lige. Men det skal altså lige siges, min editor er blevet spitzeklasse. Så jeg føler aldrig rigtigt, at der er så mange rettelser mere, og det giver mig så meget, hvad er ordet for det? Overskud i hverdagen, fordi jeg ikke skal redigere så meget, som jeg gjorde engang. Nu er det kun sådan på Shaz og Mika-kanalen, jeg ligesom redigerer lidt en gang imellem, men Mika kan også godt lide at redigere dem, så ikke så meget redigering til mig længere. Men så nogle gange, så redigerer jeg alligevel lige lidt til min egen kanal, hvis jeg har lyst til det. Hele den lange forklaring for bare egentlig at sige, at jeg har tænkt mig at sidde og redigere lidt nu. Hvad laver du, Mika? Det, vi skal snakke om nu, det er det her. Det er din gamle mobil. Det er faktisk min gamle mobil. Jasmins gamle mobil, det er en iPhone XR, og den er gået videre til mig, fordi hun har en 11. Og nu er det simpelthen blevet tid til, at Mika skal opgradere. Og hvilken mobil har vi kigget på? Jeg skal da bare lige købe en iPhone 12 Pro. Sejt, Mika, hvad? Det er så sejt. Prøv at se det her. Det gider jeg ikke at have mere. Nej, det gider du ikke. Og vi har heller ikke, altså der er ikke plads på nogen af vores mobiler. Jeg hader det. Man burde bare overføre det. Men... Så nu køber vi en iPhone 12 Pro grafitgrå med 256 GB. Det er dejligt. Så det er simpelthen den her, og vi køber også lige noget skærmbeskyttelse på, fordi Mika, you need it. Well, why do I need it? Jeg føler ikke lige, at jeg fik vist sådan det færdige resultat af min self-tan. Men I kan jo nok godt fornemme det, jeg har været i bad, så sådan det meste af farven er gået af, men der er alligevel sådan en del tilbage. Jeg er i hvert fald ikke så brun normalt. I kan også lige se min ben her. Woohoo! Det gav bare virkelig godt lige med lidt farve. Nu vil Mika og jeg lige smutte ned med noget pap, fordi vi har seriøst så meget. Vi har også et gammelt tørstativ, som virkelig bare var udueligt og ubrugeligt. Ej, der kommer meget sol endnu. Så er vi her igen. Der er sådan åbent 2 gange om ugen til, at man kan køre pap med, så man må lige udnytte det nu, hvor vi får en del pakker. Og nu er det dejligt, at vi har bil, fordi så kan man faktisk transportere det, i stedet for at være på løbehjul med alle de der papkasser og sådan noget. Det er virkelig svært, faktisk. Det er super dejligt. Alt er dejligt med bil. Så har vi vist også godt proppet vores bil. Meget. Meget. Wow. Wow. Og der er også i bagagerummet. Det der tørstativ, det skal ud. Som I måske ved, så elsker Mika og jeg HelloFresh. Vi har i hvert fald fået deres måltidskasser i 1,5 måned nu, og vi har vist det lidt på vores sociale medier før, men vi elsker det simpelthen bare. Jeg kommer også til at dele en rabatkode lige om lidt, så stay tuned, hvis I også har lyst til at prøve HelloFresh af. Hvis I ikke kender til HelloFresh eller deres koncept, så tænker jeg lige, at jeg overordnet vil forklare lidt om det. Inden på hellofresh.dk eller deres app, der kan man nemlig bestille lækre måltidskasser hver uge. I kan også se det her over skærmen. Man kan simpelthen vælge imellem 4 forskellige typer af kasser. Der er klassisk, familievenlig, vegetarisk og nemt og hurtigt. Så kan man også vælge, hvor mange personer man er og antal måltider, man ønsker. Hver uge, der kan man også vælge imellem 15
15 forskellige opskrifter, og det sådan varierer fra uge til uge, hvilke det er. Og jeg kan godt fortælle jer, at Mika og jeg, vi har svært ved at vælge, hvilke vi skal vælge, fordi at alle ser så sindssygt lækre ud. Så er de her opskrifter, der følger med, altså også sindssygt lette at følge. Bagpå er der sådan nogle små steps, og så er der også billeder til. I kan måske lidt fornemme det her. Jeg vil våge at påstå, at enhver kan finde ud af at følge sådan her opskrift. Mika og jeg er i hvert fald ikke de bedste kokke, men jeg føler faktisk, at vi kan finde ud af at konkurrere lidt, når vi følger de her opskrifter. Mega mange af de her opskrifter tager også kun sådan mellem 20 og 30 minutter at lave. Så det er jo virkelig kort tid, og så sparer man jo selvfølgelig også noget tid på, at man ikke skal handle ind og bruge tid på at finde nye opskrifter. Og så sagde jeg også, at jeg har en mega nice rabatkode, så I kan spare nogle penge, hvis I har lyst til at prøve HelloFresh af. I kan få 30% på de første to måltidskasser og 10% på den tredje og fjerde kasse. Og det vil faktisk sige, at I kan spare helt op til 725 kroner i alt. Alt I skal gøre er at smutte ind på hellofresh.dk og bruge min rabatkode Spis med Jasmin. Den står også her over skærmen. I kan også bare smutte ind på linket lige nede i min beskrivelse, så vil rabatten allerede være fratrukket. Mika og jeg elsker i hvert fald at hygge hen over aftens madlavning. Også prøve nogle nye forskellige opskrifter af. Ah! Mika, jeg har så mange pigge ind i min hånd. Jeg ramte ind i kaktusen. Når jeg lige har fået de her pigge ud, så går vi i gang med maden. Så fik jeg splinter ned, og nu er vi klar. Vi har faktisk allerede spist alle de andre, så vi har kun den her middelhavskylling tilbage. Og ser den lækker ud? Ja. Yeah. I kan også lige fornemme her, at opskriften har en farve, som passer sammen med den røde, med den farve på posen. Så er der grøntsager og alt muligt godt her. Krydderier. Nu går vi bare i gang med at følge opskriften. Og så kan I lige se nogle klip af os, der laver mad her. Så det her, det er det færdige resultat. Voilà. Og jeg har været god til at stege det her kylling, det kan jeg også sige. Jeg skal også lige smage. Nå, skal man lige tage sådan og smage lidt? Ja, skal jeg bare spise med min gaffel eller hvad? Jamen tak. Det er godt nok spicy det der. Den her salat, det er sådan en græsk salat. Så lækkert. Vi skal virkelig lave den der salat. Ja. Det er den bedste feta salat, jeg har smagt. Ja, og vi har faktisk aldrig lavet couscous før. Så. Nej, det har vi. Ja, det har vi faktisk ikke. Og det var sygt nemt. Det er nemmere at koge end pasta. Ja, ej, det smager så godt det her. Så har jeg lige været ude og gå en rigtig god og lang tur med Baloo. Sådan nogenlunde lang i hvert fald. Det blæser virkelig meget. Og Baloo han har lige haft sådan en total energi-zoomy, tror jeg det hedder. Zoomy det er sådan, når en hund bare flipper ud. Gør og løber rundt i cirkler og bare slet ikke kan kontrolleres. Vi har læst op på, at det er godt, at en hund har sådan nogle zoomies der. Fordi det betyder bare, at den trives, så den er glad. Det er så vores bunke snacks for i aften. Hov, og det her, det har vi aldrig slet ikke fortalt. Det her, det er sådan noget dej med latte smag. Caramel Latte Limited Edition. Har du nogensinde set den her dej? Man kan dufte kaffe i chokoladen. 3 tun. Jeg kan godt lide den dej. Det smager bare virkelig af kaffe. Ej, hvor er det lækkert. Nu vil vi bare se noget tv. Klokken er blevet kvart over 9. Og så overvej lige, hvordan vi... Nej. Han brækker sig lidt, tror jeg. Han fik noget galt i halsen. Ej, jeg blev så bange der. Jeg blev så bange. Nå, Ole, han er god til at hoste ting op. Der sker jo ikke noget, om de kan godt finde noget at hoste det op. Ej, det lød voldsomt det der. Kan vi lige få en replay? Klokken er blevet 11:30. Jeg har bare siddet seriøst og kigget på sådan festside. Jeg har bestilt sådan pynt hjem, fordi jeg har nemlig fødselsdag. Jeg skal holde noget fødselsdag for nogle veninder og deres kærester. Nogle par fra kirken og sådan noget. Jeg har bestilt en masse farveting hjem. Farverigt pynt, fordi at temaet til min fødselsdag er farver. Woo! Jeg tænker måske, at jeg vlogger den dag, vi skal ud og hente alle de der pyntting, fordi det var meget ret tæt på os. Vi kører bare ud og henter det. Stay tuned for that. Go subscribe right now. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I ser med i den her video. Husk, at der er mere info omkring HelloFresh osv. ned i beskrivelsen. Og jeg kan se, at der er ikke mere plads på min SD-kort, så jeg skynder mig bare at sige farvel.